Gammelhus. Og du stadigvæk i gang i hende der Marie der ude fra Malfar. Jo, det er bedst. Ja, det er bedst. En bræk sag. Hvad på viden nu? Ja, nu skal du høre, jeg vil godt have en fagbrams. Yes. Væk. Spiller du kort? Nej, så er jeg født. Rose. Gammelhus. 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 Ja, det er jo. Gammelhus.